desværre ikke på film, det der. Hvad sker der? Hvad sker der? Hvad sker der, MJ? Hvad sker der? Ej, når du siger ryk! Kom nu! Nej. Nej. For sat! Pas nu på hinanden, boys! Bobber, hvad laver du med den der bold? Bobber, tag den ordentligt på! Tag den ordentligt på! I skal blive på banen! Er du okay, Bo? Det gør ikke ondt, vel? Hold stærkt fra det! Kom her! Det er luksus fra han ellers. Hvad skyder du efter, Torben? Torben, hvad skyder du efter? Hvad skyder du efter?